I dag skal vi have om tillægsord. Altså. Vi har prøvet det før, så der kan vi svinge. Okay. Det her er Josefine. Hun er klassens snob. Hun tror bare, hun er meget bedre end alle andre, bare fordi hendes forældre var rige. Clara og Katrine er Josefines medløbere. De er egentlig meget søde, men når de er sammen med Josefine, er de også ret snobbede. Her har vi Amjad. Han spiller rigtig smart, selvom han slet ikke er det. Han er nærmere en slags nørd, men ellers er han fin nok. Hallo, Sofie? Kan du ikke lige lave min opgave? Altså, de her matematik, dansk ting, kan jeg sgu ikke lige finde ud af. Kan du ikke lige lave dem? Ja! Jeg kiggede på hende, som om hun var idiot. Du skal ikke kigge på mig, som om jeg er idiot. Du skal bare lave den, når jeg siger det til dig. Er det så svært at forstå mig? Jeg fatter det ikke, mand. Har du overhovedet nogen venner, eller hvad? Nej! Du er så grim, mand. Også det der tøj, det ligner en dværg og kastet op på dig, mand. Du kan bare lave den her opgave, når jeg siger det til dig. Lav den! Det var en bare sød. Jeg skal lige ud og lægge det her. Okay. Fint nok, så slem lidt. Jeg kan da ikke se nogen. Der var en mus, jeg er sikker på det. Jeg kan ikke se nogen mus, og jeg vil ikke have, at I skriger i min time. Jamen, kan du gå ned på rektors kontor? Typisk dig, din lille dværg. Eller hvorfor tager du ikke din jakke på, når du lige har været syg? Jeg viste ham musen, som jeg havde i ærmet.